Brabrand Boligforenings nye afdeling 26 i Hasselager er i fuld gang, og der er forventet indflytning i starten af 2013. Byggeriet opføres som det første af sin art i Danmark af sandwich-elementer i højstyrkebeton. Det vil sige, at man kan opføre ydervægge med en tykkelse på 35 cm mod et traditionelt betonsandwich-element på 72 cm og med samme U-værdi. Alle tagflader er integreret med solceller i alt 4.600 kvadratmeter, hvad der også er det største af sin art i Danmark på et boligbyggeri. Boligerne vil blive opført som energineutrale huse. Hovedentreprenør er Dansk Boligbygge AS og totalrådgiver er Arkitema. Vi står her i dag ude i Hasselager på Kildagervej ved Brabrand Boligforenings nyeste byggeri, 75 nye boliger i delvis to planer og et plan. Det er et forsøgsbyggeri, vi laver med højstilbeton. Og vi bygger 75 boliger, og forventer os meget af det her byggeri, fordi vi afprøver en rigtig mange ting omkring højstilbetonens fortræffeligheder. Højstilbeton bruger vi i betonelementerne herude til at lave lavenergi elementer, som er langt mere effektive end det, man kunne før i et traditionelt byggeri. Vi kan lave en passivhus væg på 35 cm, hvor man tidligere ville skulle bruge 65 cm til at lave en tilsvarende tegl- eller betonmur. Og det er jo epokegørende. Og det er første gang, at højstyrkebeton bliver brugt i en samlet boligbebyggelse, som de boligerne her i Hasselager. Overfladerne er langt mere robuste og vedligeholdelsesfri end traditionelle betonelementer, fordi at overfladen er så fin, at den ikke tager imod skidt og vand som traditionelle betonelementer. Og det er jo også helt nye perspektiver, når man snakker betonbyggerier. Kort fortalt kan vi jo sige med de tynde væge sandwich-elementer, vi laver på den her måde, at hver bolig faktisk får et nettoareal, der svarer til et værelse mere på 10-12 kvadratmeter. Det er noget, som kommer beboerne til gode, fordi de får faktisk mere plads. Jamen, her er et eksempel på, hvor præcis de nye elementer kan laves. De giver helt nye arkitektoniske muligheder, både med hensyn til farver og præcision. Her kan man se de meget, meget tynde forplader i de nye lavenergielementer. De laves helt ned til 4 cm her, og vi har i et andet prøvehus lavet dem ned til 2 cm. Og hvor det tidligere var 8 cm i et normalt betonbyggeri. Samtidig er der helt nye adskillelsesmænd, det man kalder forpladen og det man kalder bagpladen, i elementet, så man kan få maksimal med isolering, som er en meget, meget effektiv isolering, som er i de her elementer. Vi står her og kigger bag ved det, der hedder bogruppe 1. Vi har 5 boggrupper, der er samlet omkring et torv, og der er cirka 15 i hver boggruppe. Det varierer lidt. De skal til at i gang med at sætte elementer på, så vi kommer op i 2 etager her, og vi er i gang med at lave fundamenter på boggruppe 3 og 4. Vi forventer, at vi er delvis færdige til noget indflytning, enten i slutningen af 2012 eller starten af 2013. Det er vi ikke helt sikre på endnu, men byggeriet er endelig færdigt, alle 75 boliger, til om nøjagtigt et år, til 1. maj 2013.